Hold kæft, nogle morfar server, de har, mand. Endnu midt, 2 midt. Ja, hvorfor skal jeg altid være hvid? Hvad? Hold nu kæft. Mand. Træk hver Simpson, så lever du længere. Hvad sker der, mand? Og så går han bare ind foran. Seriøst! Han hoppede lige op, så tager jeg ham. Han hoppede op og kiggede op over egen. Jeg kan ikke spille. Hold kæft, han blev flækket, mand. Seriøst, det var lige bollerne. Helt taget på kår. Jeg kan ikke spille. Kom ind til Nora. Ej, please. Det var bomben. Jeg er med. En taget der. En vores midt, en vores Det midt. har vi ramt igennem. Den lille stakkel, mand. Nej. Sidste CT med. Sikke til lov også. Og det er der ingen af jer, der har. Det har jeg slappet på af. Jeg kan se ham der. Simon, nu holder du kæft. Jeg bliver sindssyg. Okay, koncentration. Din fisse, mand! Han fik ikke pakken. Hold kæft, en løve. Han kunne have vundet også der, mand. Lille taber. Hold nu kæft. Hvad laver han? Er han stærre blind, eller hvad? Pakken ligger lige foran. Han døde. Nej. Jeg fejler mit skud, og han vælger ikke at tage pakken. Hold kæft, mand. IQ. Ved du hvad? Så er det sådan, at det er Brønde Pis, vi spiller mod. For helvede. 1B. En Du frækstiler selv så meget, du gør! Jeg rammer 2 med AP og 4 med Deagle! Du får et skud nu, så er jeg sikker på, at du ikke frækstiler. Du kan få et skud. Lol. Og så kigger jeg kraftigt på granaten, som om det var en fugl. Jeg skal nemlig lige se, hvor den flyver af. Følg Jeg skulle lige se, hvor den landede. Det var ikke i nærheden af mig, men jeg lige så vendte jeg ryggen til fjenden. For at se på den fugl, der flyver forbi. Det så meget godt ud. Så følger den. Ja, hvor... Prøv at komme op i B. Derfor kan vi godt spille. Nå. Lav lige den her. Granat kommer flyvende. Skal lige se, hvor fanden det ryger hen. Det så godt.